sejle der. Det bliver nødt til. Vi tager pigerne. Flikker, søm, plus. Vi ser gang her. Det er. Nu fik hun den. Felicia Klingberg. Hun er første ind. Hun er første ind. Helena, hun skyder jagte nu. Hun skyder jagte. Jeg er Kjellberg, Kjellberg. Hvad er Bjørk, der ligger med? Sofie. Sofie Valtari ligger med. Lovine Elkær. København. Det er. Og første kamp til den her weekend. Der er det Felicia Klingberg.